Og snoppen i choklad. Andreas, der er ikke nogen, der tager det. Skal jeg tænde dig? Ja. Nej, det var faktlerne. Er du sikker på, at du skal vende på hovedet? Jamen. Nu er det jul her i vort hus. Happy New Year! Happy New Year! Det gör man så. Men det var tända på. Men vi måste ju ta en sån gruppbild med självklart. Det är så pressefotografer derovre. Snygg tröja. Tack. Det kommer aldrig ta slut. Må jeg godt rejse lidt slik? Det tager i hvert fald en hel Oj, ja. Den stop. Min stoppede, så stopper den. Oj.